Hey YouTube! Undskyld, jeg har lige på. Hey YouTube! Mathias og Jakob er her igen. Jakob, du har endnu ikke sagt hej til dem. Jeg tror altså, de føler sig lidt triste på grund af dig. Jeg fik fucking den dildo der. Jakob, du har en 1-2 skruer, og jeg har en 0-0 skruer. Det kunne jeg ikke. Det skete det der. Solte et eller andet. Du kommer her. Ah, du er en tank. Bip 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 bip. Bip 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 bang bang. Det sker du for, at du sidder i en tank. Jeg sidder ikke i nogen tank, nej. Jeg dræbte kaptajn Valros. Valros? Charge. Hvad? Fuck. Han mistede nok af liv, mand. Det sker sgu da ikke, det der. Nej, vel? Jeg vil. Fede game. Justin Gaber. Hey, hvad så, dude? Kan du godt lide bøg? Nej. Kom til det. Nej, din ven der, han døde lige hjemme. The prima donna tease it all. Jeg ved godt, det her det kommer fra YouTube. Hvorfor prøver du at underblige XP Gaming? Jeg skulle det heller ikke. Jo, du taler ligesom ham. Siger jeg lyder som Benny... Nej, Brian from Denmark. Hvem gør det? Det siger du. Hvem siger det? Det siger du, at jeg lyder sådan. Jeg synes ikke engang, du gør den. Lyder du bare ligesom ham der. XP Gaming? Ja. Læg din kæft, mand. Og jeg kan lige trykke. Vi nakker hinanden. Os to. Mig og min ven. Mig er en af dine venner, der er nærmest. Ja, gøy. Ham der, hvad hedder Valid. Valid? Ja, Valid Said. Valid Said? Nej, han hedder bare Valid. Jeg kan godt lide at vinde. Især når jeg ikke selv har gjort noget, når jeg bare har en 3-2. Og når Jakob han har en 4-5 score. Det kan jeg også godt lide. Hvor meget havde du? Jeg havde en 3-2. Jeg havde flere 5 nej. Hvorfor skriver du, at jeg er new? Jeg det ikke. Jeg havde lyst til. Skal jeg komme ind med noget? Nej, du gør det ikke. Jamen, skal du? Nej, Mathias, lad være. Du ser sværet, man. Jeg fucking boller. Jeg vil bare lige være sikker. Fucking en, den her lommekniv, jeg har herinde. Nu stikker jeg fucking lige i røven med dig, men den skarpeste og den største kniv. Så tager jeg min hammer med ind. Den gør sikkert ud. Den pind, der du har. Ja, den der smadrer ham. Du har muligvis et få. Lol, vores team, vi kører lol til, mand. Vi kører begge to ind i en mur. Fuck, I lort. Og du led. Jeg sidder og skærer mit eget ben lige nu. Au, for helvede, så stak jeg mig selv. Stikke. I mig selv. Jeg elsker den her bane. Der er 2 raketter. And I love it. Og der tog jeg lige et... I er ikke inde på den samme. Jo, det er. Prima donna girl. Yeah. Oh, whatever, one large push the world. I will never need it all. A prima donna line I will. Nej, jeg var tæt på nok Valid. Valid? Hvem fuck hedder Valid? Hvad hedder det? Den anden nederste quest team.
Hvad fuck er det for et navn? Valid. Said Abdi. Said Abdi? Det skulle da jeg helt... Hvordan har han lige fået fuld liv? Det skulle da... Jeg har da også fuld liv, og jeg er ikke blevet skudt på liv. Ham der, jeg stod og skød ham hele tiden. Med en gunner og med Uber. Du ved det der 8 der. Ja. Helt til. Der er noget, der hedder hack, Jarle. Vidste du ikke det? Jo, og du fuck! Ham der, han har en god... Gun! Så jeg har spillet med dig, så har jeg kraftedeme også spillet... Eller så har jeg sat sådan en... Ham der, han skød mig, så havde jeg 30 liv tilbage, og så hilte jeg mig selv. Og så dræbte jeg ham. Fuck, det er godt lavet, det er. Det må du give mig. Ej, hvad? Jeg skød ham i hovedet, mand! Nu kommer han tilbage. Er du klar? Skal du lige have en kamera? Fuck no way, man. Fede faggot. Han gør det for lidt tur. Nej! Han havde 10 HP tilbage, og så nakker jeg ham igen. Og han er fuld. Fuck, han er dårlig. Oh god. Det er rent nu. Hallo, er der 100% movie ham der? Den her film, jeg er i gang med at lave, jeg er lidt til YouTube, den skal du altså se. Fuck, han er god. Og undskyld, hvis vi baner. Det er ikke vores mening. Det er bare noget, der sidder i læberne. Sidder i læberne? Hvad fuck snakker du? Ja, ordene, de sidder i læberne. Er det ikke derfor, man... I robrød jeres base. Fede. Jamen, jeg har faktisk jeres base. Det så jeg ro på jeres base lige nu. Nej, vel? Jeg har lige robrød min anden base. Lol. Nu kommer Blaster og tager jeres. Den vi lige har i robrød. Ja, det var mig, der robrød det. Hallo. Hey, hvad så? Lotus? Lol. Hvorfor dør ham der hele tiden af mig? Jeg har nokket ham 3 gange i træk nu. Er han bare ekstremt ny? Jeg skal få min egen mand. Ham der Lotus, mand. Han ligger 3 nederst, og jeg har nokket ham 3 gange. Prøv lige at se min skrue. Det burde slet ikke være muligt. Øj, jeg kan ikke lide ham. Jeg har selv lidt liv. Lige før havde jeg 10 liv, nu har jeg fuld liv igen. Fede faggot, mand. Han skulle bare have den op i røven, han skulle. Hvad så, Jarle? Jeg ved lige, hvor du sov. Nej, vel? Hvad skete der? I tog vores base. Det hader jeg. Okay. I don't like this. Det kan jeg så ikke se, men okay. Lol, Jarle, er du også den anden øverste? Du har næsten ingen point. Lol. Det er fordi, du ikke fighter nok. Jeg fighter konstant. Jeg har nakket 3 og fået raketten 2 gange. Perfekt. Og der står du vist lige, hvad Jarle? Nej! I døde af granat. Nå, den der granate spam, den hedder jeg også. Nå, det er GRH eller nej, RHET eller sådan noget. Granate spam. Nej, det er ikke granate spam. Det var bare et eller andet granat. Okay, ham der han satte lige en pumpe over til os, så det var en fra mit eget team, så den af. Altså Mathias, jeg har granate spam til mine soldiers. Nej, jo, min soldier. Ham der han spammer os. Hvad så, Jarle? En der kan lige dø i dag. Ja, det var ikke engang dig, der fik mig. Nej, men jeg fik assist. Nej, vel? Jo, du står til at være nakket af mig. Det stod der ikke med mig. Hvad fuck fejler ham der, mand? Hallo, Jarle. Det er derfor, der står jeg nakket først. Nederen. Jeg har fået 4. 4? Ja, 2 død, 2. Jeg har fået 3 raketter. Men hvad så, Jarle? Ja, hvad så, Mathias? Nogen, der kan lige dø der? Jeg vil dø. Pis! Hvorfor fuck fik jeg ikke dig? Fordi, jeg havde 1 sekund tilbage, Jarle, og så døde jeg. Fordi jeg var på jeres grund, og der må jeg ikke være. Vores team, det er noget stort. Det behøver ikke lige præcis der vinde, men okay. Jeg døde selvfølgelig af grenade spam. Jeg kan godt lide granate spam, men jeg har det ikke selv.
Hvorfor har du ikke den? Var det egentlig ikke nederen, da jeg bare blastede dig væk der? Fik det til at flyve. Så jeg var død af dig, hvis jeg ikke havde blastet. Ja. Det er dejligt. Du er nemlig ikke under. Det ødelægger min skruer. Og der er grenade bam. Bare sejler. Ja, og jeg døde lige af det. Lol. Jeg står lige ved siden af ham. Hej. Så er det godt. Ja. Hej. Bam! Nej, shit, det fuck gør det, mand! Hvad? Ja, jeg brugte min supergun der. Og så nakker jeg. Den er shotgun der. Ja, den er ikke så dårlig, vel? Jeg har selv haft den. Den skader faktisk 14 bunder, men det var fordi du ikke havde så mange liv. Du havde 14 liv tilbage. What's No. Åh, dejligt. Good game. Den der gider jeg kraftedeme ikke spille, den var lort. Bane der. Jeg elsker faktisk den der bane, den er så awesome. Jeg synes, den er pis. Thanks, team. Hold din kæft, din fede luder, mand. Jeg skal ikke join den der bane, mand. Den er lort. Yes! Det er den samme. Nej, vores bedste spiller er gået ud. Yes, så joiner jeg kraftedeme. Er du ude af den? Nej. Jeg vil have min egen bil. Hvis jeg nakker nogle stykker mere, så får jeg level op. Det gør jeg også snart. Se der. Der fik jeg vist lige... Nej vel, ham nakkede jeg. Ham nakkede jeg 3 gange i træk uden at dø. Fuck, vi skal sige hej. Hej. Farvel.